400 kroner på det yderste brød, jeg kommer op der. Ja! Ja! Flygten kommer først! Kom. Du er nødt til at variere. For det er så forudsigeligt af helvede til mig. Okay, 1000 på, at det her grovtårs kommer først. Nu! Nej! Du skylder penge. Hallo? Du skylder penge! Jeg tænkte på, om jeg ikke lige skulle kigge forbi. Du er altid velkommen, skat. Jeg tager et lille anlæg ud i køkkenet, ikke? Gider du tage servietringen ned? Og husk mobiltelefonen, ikke? Ja. Næste gang du låner penge uden at betale dem tilbage, så må du gå ind og gå i banken. Tak. Viser du et afdrag der, så ser det ikke være et fint lille rudkuvert. Hvad, er du så færdig, eller hvad? Nej, prøv her. Du kan da bare tage den her. Eller hvad med den her? Og den der. Jeg bliver nødt til at spørge dig. Kan du skaffe de der penge, eller skal jeg få noget andet til det? Selvfølgelig kan jeg det. Stop! 29. Det var mig, der vandt. Synes du, jeg er pisseirriterende? Lidt. Kom nu og slå mig. Du skal aldrig have tjekket noget, der er med kællinger at gøre. Det har jeg da. Jeg har tjekket noget. Psyke, og så bam! Hallo? Fejser? Du skylder penge. Ej, det gør jeg sgu ikke. Du betaler bare, hvad du skylder nu. Jeg gider slet ikke, hvad I laver nu. Jeg gider ikke. Jeg gider dem ikke! Lad mig række op! Og ikke kroner mig! Gå væk!